Det er søndag morgen, og klokken er lidt over 7, og det er tid til sommerferie. Og når man er i en situation som mig, så bliver faktisk tilbudt muligheden for at afholde sommerferien i en bil, som jeg faktisk har udtalt i en video tilbage i starten af december måned 2022. Nok var den ultimative familiebil, særligt til sådan en kør-selv-ferie. Ja, det er ikke den mest effektive, men hold nu op, hvor er den fed. Folkevogn, ID Boss. Tak, fordi jeg måtte låne den folkevogn. Planen er, at vi skal til Paris. En lille kort tur. Det er 5 overnatninger. Disneyland Paris, et par dage. Paris by, et par dage. Sådan lidt bare turisttur. Videoen her er præsenteret i samarbejde med Carglass. Jeg vil gerne anbefale Carglass, hvis du skal have repareret eller udskiftet en autorude, særligt i moderne biler. Husk, at der er et link i videobeskrivelsen, og at du allerbedst støtter mig ved at bruge mine samarbejdspartnere. Så er bilen pakket, og vi er ved at være klar til at komme afsted. Sådan lige ganske kort rammerne omkring den her tur. Jeg har egentlig ikke forberedt ret meget. Jeg har tænkt mig at indtaste adressen på den campingplads, hvor vi skal bo i Paris. I bilens navigation. Jeg har udstyret mig med et par apps. Jeg har Ionity, jeg har Tesla. Og så har jeg en ChargeFinder app, men jeg tænker egentlig ikke, at jeg får brug for det. Så ja, så er det vist bare at komme afsted. Ja, vejret, det er jo, det blæser 10 meter i sekundet lige nu. Fra sydvest. Så det betyder så, at vi har modvind hele vejen. Og så nulstiller vi lige bordcomputeren, så kan vi også se, hvor forbruget ender på hele turen. Så er vi afsted. Vi er kun lige kommet ud af Varde, og jeg tænkte, at det var et par ting, jeg ville tilføje. Navigation i bilen, som jo er det, jeg som primært har tænkt mig at lægge min lid i, den påstår, at vi har 4 nødvendige ladestop til campingpladsen, som ligger 1207 km væk. Vi starter med 100% strøm, og så har vi jo også planlagt at tage en overnatning på vejen ned. Vi håber på at kunne nå sådan noget, der ligner 800 km i dag. Der kunne jeg godt gå ind og være lidt køl, specielt omkring Hamburg. Jeg lagde mærke til, at flere medier havde sagt, at fredag og søndag var de værste dage at køre. Vi kører på en søndag. Men inde i mit hoved kan jeg ikke helt forstå, hvorfor det skulle være så slemt. Men det kan være, at jeg bliver klogere, og det får vi fundet ud af. Så er vi ved første ladestop. Bilen havde egentlig foreslået en Ionity-lader sådan lige få kilometer herfra. Og så tjekkede vi på Tesla-appen, og så var der de her Tesla-ladere. De er jo en lille smule billigere. Og ja, der er ikke ret mange biler. Så ja, vi fylder godt nok for 2. Ladedækslet sidder jo i højre side, men vi kunne ikke tage den hen for inden, for der holdt en Tesla-lader. Så nu skal der lades, og så holder vi en pause. Og i øvrigt, vi har kørt 248 km med et forbrug indtil videre på 248 hver time km. Som man kan se nu, så nærmer vi os Hamburg. Bliver spændende. Navigationen siger, at der er 25 minutters kø. Skal vide, om det holder? Så har vi ladet
endnu en gang. Vi har kørt 503 km. Det er egentlig gået okay. Jeg var overrasket over, at Hamburg gik så nemt, som det i grunden gjorde. Det skal så siges, at navigationen faktisk ledte os ind gennem Hamburg by. Sammenlagt, og der tror jeg, vi har mistet 3 kvarter, eller sådan noget, ved at køre ind gennem byen. Og det var rigtig fint. Der har været lidt kø på vejen, ellers så er det faktisk rigtig fint. Og anden gang, så vi har lavet, så har vi igen brugt Teslas Supercharger. Og jeg har besluttet mig for at tegne et medlemskab, for det kan jeg se, det kan man stoppe for en måned. Så det giver man 99 kroner for, og det kommer vi da i hvert fald til at spare hjem, hvis vi bare kører på Supercharger resten af vejen. Det, der så er i det, det er, at navigationsanlægget her finder ikke selv Superchargerne. Så der er man nødt til sådan lige, og der har jeg selvfølgelig Therese, min kone, til ligesom at være co-pilot. Og der kan vi jo så se, hvor bilen anbefaler, at vi lader hende. Den har jo egentlig en udmærket estimeret state of charge, men der bruger vi egentlig også lidt kilometeret på kilometer og får det til at passe. Og den her gang, der kom vi igen ind med de der 19-20% strøm. Det er ikke ændret på grund af en spærring på A1. Ja tak. Og der kom vi ind med omkring 20% strøm og lader så, ja, vi ender med at lade til 100, fordi den faktisk lader rigtig fint op over 80%. Og vi skulle have noget at spise alligevel, så vi var smut på McDonald's, og da vi kom ud, jamen der var bilen lige blevet færdig. Og der er god stemning på superchargerne, på trods af, at man selvfølgelig spærrer for 2. Efterhånden 766 km siden vi forlod Varde i morges. Vi skal til vores tredje ladestop, og det bliver også det sidste for i dag, for så kommer vi til at lede efter et sted og overnatte. Vi er på vej mod et sted i Tyskland, der hedder Altenruben. Jeg er ikke så velbevandret i den geografi, vi befinder os i lige nu. Men det, der er sagens kerne, det er, at vi har blevet rigtig glade for at køre på Teslas Supercharger-netværk. Men der er ikke noget Supercharger-netværk sådan lige i det område, hvor vi er. Så nu tager vi altså det, bilen kommer med. Og der er jeg lidt spændt på, om jeg skal til at downloade en app og indtaste betalingsoplysninger og noget. For det ser ikke umiddelbart ud til, at det er et netværk, jeg kender, som hedder EWE. Det er en 150 kW. Jeg tror, at den lader, vi skulle have brugt, den er inde ved alt det, der er lukket, og der er kommet port for. Men den blev så rød, og det er formentlig, fordi man ikke har adgang til den længere. Så nu skal vi have fundet noget andet. Kigger vi lige, hvad der er alternativer. Ja, den hedder også Aldi, og det er den, der er lukket. Det er nok derfor, den er blevet rød. Andre ladestationer, hvad har vi her omkring? Jeg har jo også min ChargeFinder-app, hvis det er 11-22 kW. Det gider vi ikke, der må være noget med noget mere knald. 50 kW af Lego. Den går vi efter. Ja, så fandt vi en Shell-station i en mindre by, hvor du faktisk opfører din navigation som 50 kW, men 2x150. Det er fedt. Oh, by the way, jeg så lige en cool lille ting, laderen her, den kan. Den laver ladekurve. Mega sejt. Så fik vi ladet. Vi er tilbage på 95%, og mens vi har siddet her og ventet i det fine sommervejr her i den sydvestlige del af Tyskland, så har vi booket et hotel, sådan et last minute med lidt rabat i Liège. Der er, 4-65 km. Så der kører vi afsted til nu. Så nåede vi frem til det hotel, troede vi egentlig det var, men B&B-sted, som vi har booket. Det var sjovt nok, det var ikke det billigste, men det var sådan lige det, der lå sådan rimelig godt på vejen for os. Men stedet her, det er faktisk en gammel vandmølle med monsterfede værelser og sødt værtspar. Og det havde fået nogle rigtig gode ratings, og så er der selvfølgelig gratis parkering, fordi at vi er
lige omkring Liège, men vi er i udkanten. Så har vi jo overnattet her lidt uden for Liège, og jeg var faktisk ikke lige ops på, da vi bookede det sådan noget last minute-agtigt, at der var en 11 kW lader 192 meter fra det B&B, vi har boet på. Så vi spildte jo ind i en masse tid på en lynlader. Men nu har vi sat kursen mod Paris. Campingpladsen, vi skal bo på, ligger lidt øst for Paris, mellem Paris og Disneyland, hvor vi skal besøge begge dele. Og der er 378 km. Vi er jo startet ud med 78% strøm. Rester af det, vi lynladede i går. Og totalt har vi kørt 874 nu, med et forbrug på 232 watt-timer i snit. Vi kører jo ikke så stærkt, 110 på motorvejen, men det egner den her bil sig ikke rigtig godt til. Så et enkelt ladestop, så skulle vi være i Paris. Kører efter igen manuelt på Tesla-appen en de ligger sådan lidt snørklede, ikke ret langt fra motorvejen, 1-2 km max, men det er lige lidt mere omstændigt end bare at tage en for eksempel Ionity på motorvejen. Den skulle ikke lige her. Vi fandt om sider laderne her, som ligger, ja, som nævnt, lidt fra motorvejen, ikke noget problem. Er ikke så meget at spise, ikke så mange toiletter, men det er fint nok. Der er lidt pizzarester fra i går. Så fik vi ladet, og der begyndte at blive fyldt på den der Tesla Supercharger, og der var rigtig god stemning, men for ikke at pære til, ja. Jeg har i hvert fald læst om krænkelsesparate Tesla-ejere ved Supercharger, når folk kommer med biler, som i deres optik har stikket i den forkerte side. Så da der var ved at være fyldt, og vi var ved 92% alligevel og egentlig klar til at køre, så tænkte vi, vi smutter. Til gengæld så er vi strøm nok til at nå frem til campingpladsen. Den mener vi kommer til campingpladsen med 34%. En generel ting for vores tur har været, at vi har prioriteret længere ladestops og dermed også lidt mere strøm på, da superchargerne typisk tager lidt længere tid at finde frem til. Ligesom at en tur med familien i min optik ikke lider under pauser. Men nogle gange går tingene bare ikke efter planen. Ja, så har vi indlagt et ekstra pitstop. Vi har simpelthen kørt i kø i... ja, jeg har ikke engang rigtig tid på det, jeg vil skyde på det tæt på 2 timer eller sådan noget. Hvor vi kører meget, meget langsomt, og nu er der unger, der begynder at blive en lille smule ængstlige. Og ja, vi andre også ved at være både tørstige og sultne og tistrængende. Og der er faktisk lidt ladere her. Jeg kender dem ikke. Jeg skal se, om jeg kan aktivere dem, om ikke andet så bare med et dankort. Så, eller det viser i hvert fald. Navigationen siger stadigvæk, at vi vil komme frem med 34% til selve vores destination i Paris. Men vi lader bare. Altid ret at lade. Der var lidt knald på, lige med at få bilen til at tage opladning og 1000 mennesker og ja, sådan lidt anspændt stemning efter en forholdsvis lang kø, man har ligget og kørt i, sultne unger og så videre. Så jeg smed bare lige bilen på den her 50 kW lader. Til gengæld, så var jeg ikke lige opmærksom på før bagefter, at den 50 kW lader, som vi ladede på, den bonger per minut, man holder på laderen, i stedet for per kilowatt-time, man hiver ud af laderen. Heldigvis så kom jeg ud til bilen, der stod på 99%, og den lader okay, faktisk ret godt, fra 80 op til 100, så den stod der, jeg tror vi satte den på med 81, og den ramte 100 23 minutter efter, eller sådan noget. Og jeg kom derud lige da den ramte 100, stod på 99, da jeg kom derud. Så det er ikke fordi, jeg har haft den til at stå og spille tid derude, men det er selvfølgelig ikke den hurtigste opladning i verden, og det har nok været nogle af de dyreste kilowatt-timer, vi har lavet på. Til gengæld, så er det et begrænset antal og tid. Det skal nok gå alt sammen. Nu er vi på tur igen, vi er på vejen igen. Ja, men navigationen ligger stadigvæk an til, at der kommer noget kø på de her sidste godt 100 km, vi har til Paris. Så ja, lad os se, hvornår vi er fremme.
sådan de sidste 60 minutters kørsel i Paris midtby, det er noget, jeg aldrig nogensinde vender mig til. Jeg siger ikke, det er forkert. Jeg har bare svært ved det. Det var første del af turen. Vi er endt ved vores lille hytte her ved en campingplads ved den østlige del af Paris. Det har vi valgt, fordi det er sådan lige midt imellem Disneyland og Paris, og der er ikke så forfærdeligt langt til offentlig transport. Jeg gider ikke køre i Paris, så meget bunderøver. Jeg er heller ikke så velbevandret i køreselfferien, når det egentlig kommer til stykket. Men det var del 1, og i del 2, der kører vi hjem igen, og der kommer jeg også til at opsummere økonomien omkring hele den her tur. Jeg håber, du har nyt at kigge med, og du har lyst til at kigge med i næste uge også.